Hvis du vil eksportere et dokument i Google Docs, skal du trykke filer, vælge download som eller download as, og der kan du vælge forskellige formater, som f.eks. Microsoft Word eller en PDF-fil. Nu prøver jeg at downloade begge dele, som I kan se her. Og så prøver vi at åbne dem og se, hvordan det ser ud. Og som I kan se her, så virker dokumentet. For at uploade noget til Google Docs, kan man klikke på upload-knappen og vælge en af sine tidligere Word-dokumenter. Når den så er færdig uploadet, dukker den op herinde og er konverteret til et online dokument.